Hej, velkommen til i dag. Det her, det er en okay anderledes video, vil jeg sige. Og det er fordi, i dag, der skal vi simpelthen snakke om gryning. Hvor crazy kan det blive? What? Og jeg synes faktisk selv, at det er mega, mega spændende. Jeg synes personligt, det er meget, meget dumt at begynde at ryge. Jeg ryger ikke selv. Har aldrig røget. Jeg har ikke røget til fester. Jeg har ikke røget nogen steder. Der er den der tendens meget lige nu i ungdommen, at alle skal ryge. Det er ikke fordi det... Eller det er selvfølgelig et problem, at der er så mange, der ryger. Men det er jo ikke fordi, at jeg synes, folk er nederen, fordi de ryger. Men... Det irriterer mig bare, at der er så mange mennesker, der ryger, og vi ikke tænker over konsekvenserne, hvor dumt det egentlig er for os. Altså, den her video går meget ud til jer, der måske skal til at begynde at gå til fester, I skal ud at drikke, I skal ud at møde nye mennesker og sådan noget der. Og der skal man ligesom til at tage det der valg der, skal jeg begynde at ryge? Jeg personligt er meget modstander af rygning, og har altid været det. Jeg vil egentlig forklare lidt, hvorfor jeg valgte ikke at starte med at ryge. Fordi det er åbenbart blevet en ting, at man skal, altså for mig synes jeg ikke, det er normalt ikke at ryge. Altså, det er unormalt, at jeg ikke ryger. Jeg snakker, hver gang jeg er til en fest, jeg er næsten taberen, der er til festen, fordi jeg bliver inden og danser videre, mens alle er ude at ryge. Fordi folk har sådan en ting der, at når der er så mange, der gør det, de vil gerne være en del af et fællesskab, de vil gerne ud med andre og ryge og snakke med andre mennesker. Og jeg hopper med ud og står med andre, fordi nogle gange gider jeg ikke lige bare sidde til festen og bare være der alene og sådan noget der. Så jeg hopper med ud. Det har jeg det lige så fint med. Jeg har det lige så fint med at stå ude med rygerne og ikke ryge, men stadig være derude og være en del af samtalen og sådan noget. Jeg får selvfølgelig stadig siderøg og får røg og sådan noget der, hvilket er træls. Og det er også derfor, at jeg ligesom, det er virkelig det store problem, at der er så mange, der skal ryge. Stort set alle mine venner ryger. Mange. Og det skal ikke være et had til dem, der ryger derude, eller noget som helst. For eksempel, da jeg startede gymnasium, der var der rigtig, rigtig mange lige, når det startede, der ikke er så gode til at møde nye mennesker og sådan noget der. Jeg personligt er rigtig god til at møde nye mennesker og snakke og bare være åben og sådan noget der. Hvor at så for at føle, at de gerne vil være med, så gik de med ud og røg. Nogle af dem, der ikke havde prøvet at ryge før og sådan noget, gik med ud. Og så lige pludselig endte med, at alle røg for den gymnasiumklasse. Jeg gik det kun i 3 måneder. Jeg stoppede, fordi jeg ikke røg, så måtte jeg ikke være med. Ej, det er Men i hvert fald, så starter man med at ryge, fordi at man føler, at man vil være del af et fællesskab. Men jeg synes personligt, og det er bare min holdning, det kan godt være, at I andre derude sidder og føler sådan der, at det er da okay at ryge lidt, og hvorfor ikke bare lade være? Hvorfor ikke bare lade være med at gøre det? Hvorfor ikke sige, jamen, jeg har ikke lyst til at ryge, så jeg gør det ikke? Jeg synes, folk er meget mere sej, der står fast i og siger, jeg gør det ikke, fordi jeg har ikke brug for det. Altså, jeg vil gerne være en del af fællesskabet, men jeg har ligesom ikke brug for at stå og ryge en smøg med jer. Alle mine venner nu, når jeg står med dem og sådan noget der, de lukker mig ikke ud af flokken og sådan der. Albert, vi gider ikke være venner med dig, hvis du ikke ryger. Problemet er, at rygning er så vanedannende, at I ikke fatter det. Altså, det, har du taget 5 smøger, så er du næsten hooked. Hvor at det er meget sådan der, folk er sådan der, ej, vi kan lige ryge, hvis vi er på ferie. Ej, vi kan lige ryge, fordi nu er vi lige hurtigt til fest, og vi står lige og prøver det lidt og sådan noget. Men jeg forstår ikke, hvorfor man skal prøve det. Altså, hvorfor skal man ud og prøve det? Man behøver ikke prøve det. Altså, man kan også bare sige nej. Det vil jeg ikke. Altså, du ved. Fordi lige så snart du har taget måske 2 sure cigaretter, eller røget 2 cigaretter, eller sådan noget, så bliver du hooked. Så er det ikke kun til fester mere. Og jeg tæller erfaring, fordi jeg har snakket med så mange af mine venner. Og jeg ved, nogle af mine venner ser med derude. Og jeg er sådan der, Albert, du har så meget ret. Jeg har det irriterende over, at jeg startede. De har måske røget 4 år nu, eller sådan noget der. Og nu er det bare blevet en vane. Hvor dengang var det bare til fester, hvor de der så irriterede over det nu. Altså, virkelig irriteret. Fordi det koster mange penge, du lugter, og det er bare blevet en vane ting, så de gør det bare. De gør det for at gøre det. Så hvorfor gør det? Det er mere det, jeg ikke forstår, og det er også det, jeg vil sige til jer. I skal bare være mega, mega sej derude. Altså, rule it og være sådan der, what? Jeg behøver ikke ryge. Hvis I vil ud og ryge og prøve det og sådan noget, så gør det. Jeg skal ikke stoppe jer. Jeg forklarer jer bare min holdning til det, og hvorfor jeg synes, I ikke skal gøre det. Og så håber jeg, at I hører på Daddy Dyrlund. Hvorfor gør det? Jeg har faktisk lavet 3 grunde sketches på, hvorfor folk gør det, og det kan I se her. Det her er Jonathan. Jonathan, han er rigtig, rigtig sej. Men hov, hov, hov. Jonathan føler sig kikset. Men han får en idé. Han begynder at bare ryge, fordi så er han mega, mega sej. Nu er han en af de seje. Men hey, hvem er det? Det er lakridsrodsmanden. Meget sundere og meget smartere. Det her er Mowgli. Mowgli går på gymnasiet og vil gerne være en del af fællesskabet. Alle elsker Mowgli, for han ryger. Men hey, hvem er det? Det er lakridsrodsmanden. Han redder dagen. Væk med smøgen til lakridsroden. Lakridsroden, den holder. Nu er Mowgli rigtig glad. Det her er Karsten. Karsten er en meget, meget nysgerrig type. Karsten, han vil gerne prøve at ryge, fordi han er så nysgerrig på det. Men hey, hvem er det? Det er lakridsrodsmanden. Han har lakridsroden med.
Nu behøver Carsten ikke at ryge. Respekt for lakridsruden. Jo, så fik jeg set nogle sketches på, hvorfor nogen begynder at ryge. Fordi du kan sagtens være en del af et fællesskab uden at ryge. Du kan sagtens være cool uden at ryge. Du behøver ikke ryge. Og nu har vi også mødt en lidt sjov mand. Lakridsrudsmanden, der prøver at stoppe dig med at ryge. Det var selvfølgelig bare for sjov. Eller måske findes den rigtige lakridsrudsmand, der uddeler det. Det er fedt. Er det mig? Går jeg til hver en fest med lakridsrud? Giver dig en lakridsrud og siger, tag den i stedet for. Det kunne godt være det, man skal. Tag en lakridsrud i stedet for at ryge. Ej. Men hey, venner. Tænk jeg nu godt om, hvis I vil begynde på at ryge. Det skal ikke være mig, der stopper jer for at ryge en cigaret, eller hvis det nu er det, I gerne vil. Men jeg vil bare sige til jer derude, at lov mig at tænke over det. Det vil gøre mig så glad, hvis I lover mig at tænke over det. Tænk over det, inden I tager cigaretten ind i munden. Der findes tusind årsager til, hvorfor man kan begynde at ryge. Men tænk på konsekvenserne. Og spørg dig selv, hvorfor? But why? Det var alt herfra, venner. Det var en lidt anderledes video. Tænk jer om derude. Det vil gøre mig glad. Hvem vil ikke gøre Daddy Dyrlund glad? Og måske så kan vi få et mindre rygende Danmark. Så vil jeg blive glad. Og det tror jeg også, der er nogle andre, der vil. Det var i hvert fald min holdning. Vi ses. Husk at smide et like. Og måske gå ned og skrive i kommentaren. Vi ses. Ha' det godt. Hej!